Og nyhederne med vores vært, Emilie Julian Jensen. Kom så, Røg. Hej. TV-avisen står. Indland. I går aftes blev en 14-årig pige myrdet på sin egen skole af en 35-årig mand. Vidner hørte en pige skrige og råbe om hjælp. Men vidner troede, at det var pigen, der rendte et papir, som rendte rundt og legede. Action! Du skal tvinge hende ind i klasselokalet. Og det var så et resumé af, hvordan det nogenlunde til. Udland. Nu. Nu til udland. Osama bin Laden bombarderede resten af Irak. Ingen vidste i starten, at det var ham, men da han var den eneste overlevende, var det let at finde ud af. Nu til sporten med Caroline Ørskov. Action. Op. God aften med nyhederne. Jeg er Caroline Ørskov. I aften blev først fremstillet af Buller Løsen. Først Buller Løsen. Hej, Buller. Tak. Jeg optager. Ja, ding ding. Og det var så Buller mod Emilie. Hey, jeg har lige været den her golfturnering, og det var lav. Godt, Saber! Hvad er på den dag? Okay, og det kommer. Et resumé med golf. Tak for aften, og så over til vejrudsigten med Sarah Petersen. Tak for Vi skal tegne sammen en fritus. Ja, nu er jeg startet. Okay, velkommen til dig. Jeg vil lige sige, at det ser ud til, at vi får et rigtig godt vejr med sol, bjergsteder og regn fra vest, men med vind til cooling, som lige kan se her. Og i opgangskab er der i øjeblikket meget, meget solrigt op til 18 grader, og på Sjælland er der lidt skyet. Byen er der op til 20 grader, og der er også meget solrigt, men der er et par skyer omkring. Så Bornholm er... Du skal synge sang. Solskin, det er en Bornholm.
Bornholm, Bornholm, Bornholm. Det er den dejligste ferie, vi har. Bornholm, solskinsferie! Ja, det var så. Nej, du mangler at fortælle om Bornholm. Og som vi ser på vores allesammens solskinsø, kan vi se, at der er masser af sol, men et par skyer, det er ærgerligt. Husk at tage jeres solcreme, solbriller og solhat med. Tak. Og nu vil vi gerne lave et klip fra et sted på Sjælland, hvor der er meget skyde, så I kan se, hvordan det ser ud. Nej, ja, nu. Nej, vi er her på Sjælland, og som I ser, er der faldet en hel masse flade ned. Man bare kan kaste op i luft, og ja, hygge sig med. Jeg tror, man kan faktisk sige, at man klarer mig ikke flade, desværre. Fordi at, ja, det kan være alle voksne og børn går ud i verden. Og laver det lidt sjovt. Lad os det med! Ja, og det var herfra vejret. Og vi sender tilbage til nyhederne. Godmorgen aften. Godmorgen aften. Og det var så alle nyhederne, vi havde til dig. Ja! Tak til Emilie som nyhedsvært, sportsvært Karoline, skuespiller Karoline, Sara og Emilie, musik